Skal vi ikke se en film? Jo, det kan vi da godt. Er der nogen, der er slik? Nej. Heller ikke her. Er der nogen, der er pænt slik, så? Nej. Jeg har en plan! Nej, men fuck eller pludselig, det skulle da noget pis. Det ved jeg det ikke. Hvor er Alex henne? Har du en anden bluse på? Hvor er dine briller henne? Det er fordi jeg er ninja. What the fuck? Hvor er Alex egentlig henne? Det var sgu da mærkeligt. I think I lost the game. Hvad fuck laver du? Er du sindssyg? Det er ikke min skyld, jeg er ninja. Jeg kan teleport. Holy shit, lad os tage noget slik. She finished whenever you need. Turning you out while you're turning me on. Better than ever, you better believe. Yes, time to go for dope. Too much love, call an overdose. Jay Holiday put you to bed. Then I'm gonna leave you comatose. Yeah, take a walk with me. Lean with it and rock with me. Watch. You give me the rhythm, bitch, I don't need no beat. But I'ma go fucking crazy. Go ahead, let me off the leash. I'ma rip the sheets, I'ma make the scream. So hop on top, it's kinda stripping me. I'ma hit it from the back like a Tiffany. In my symphony, with no sympathy. You ain't here for me. You just wanna be a part of it when these fucking dudes make history. Like, stars come out. Nu må du fandme stoppe med de t-shirts. Gider ikke spørge. Skynd jer løb, guys. Hvad er det? Stjæler I fra butikken? Det er simpelthen ikke okay at stjæle. Hvis man ingen penge har, så kan man ikke få noget. Det er hun faktisk ret i. Ja, jeg kan godt klare en aften uden slik. Jeg har faktisk slet ikke lyst til det alligevel. Det var sgu da din idé. Jeg har en plan. Ja, yeah. Skulle vi ikke bare gå ind og se den der film uden slik? Ja. Undskyld, at vi stjal jeres varer. Det var hans idé. Det var et uheld. Thank you.
places, you can tell that it's not a real. Kan jeg få noget andet end skiven? Fuck dig. Det smager det bare godt, hvis man nu bare lader som om det er chips. When you go down, when you go down, down.